Om 1 minut, så går starten. 1 minut. Ja, jeg kan ikke med dig, men da jeg var lille, kan jeg huske, at jeg deltog i et løb, og på det tidspunkt synes jeg, det var super fedt, at når man løb ud af stadion, eller den rute, man skulle ud på, så stod alle dem omkring og kiggede og klappede alt, hvad de kunne. Tror du ikke, vi kan få folk til at gøre det i dag også? Det er jeg fuldstændig overbevist om. Der må være nogle forældre, som står og er rigtig, rigtig stolte over at sende børnene afsted lige om 20 sekunder. Og så vil jeg også godt lige høre, hvad med børnene? Er I spændte? Sådan, fordi I skal nemlig hjælpe mig lige om lidt. For vi skal have talt ned for 10. Tror I godt, I kan hjælpe med det? Okay. Vi tæller ned for 10, og så ned til 1, og så siger jeg nu, og så må I løbe. Vi prøver. Vi siger 10. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu, god tur! Giv dem en stor hånd med på vejen. Herved har vi altså fået sendt børnene afsted til børnemarathon 1,2 km til Eløbet 2011. Sponsor for børneløbet, det er Vestjysk Bank. Om cirka 7 minutter, jeg kommer rigtig